Damn! Var det lige hans x-ray, som jeg hoppede lige ind i? Nu vi snakker om x-rays. Holy fucking shit! What's up boys, og velkommen til Mortal Mother Freaking Combat. Anton, hvad er der med dig altid? Kan du ikke se, at vi skal have tæv nu? Han havde vundet 560, tabt 1100. Ham kommer jeg helt sikkert til at tabe til. Han har spillet cirka 1600 kampe mere, end jeg har online. Yay! Let's go, girl! Prøv at tjekke det her til gengæld. Jeg har alle skins, så vidt jeg ved. Damn, capoeira. Fordi jeg købte sådan en... Okay, jeg kan huske, hvad det var, jeg spillede Dragon Fist. Fordi jeg købte sådan en... en Ultimate Edition af Mortal Kombat 10. Jeg fik sådan det hele i sådan en samlet pakke. Så jeg har sådan alle ekstra toysæt og heroes, eller karakterer hedder det. Så jeg har sådan hele pakken. Mortal Kombat 10, det er rigtig fedt. Man vælger en fighter, men så alle fighters, de har tre forskellige sådan styles, de kan fight i. Det vil sige, at de har et grundlæggende sæt moves, men så har de også tre forskellige varianter, man kan vælge dem i. Eksempelvis ham her, Liu Kang, ja, han har også forskellige varianter, han kan spille. Au. Jesus. Jeg spiller så en Dragonfire variant, hedder det. Au. Ham her, han virkelig spiller 1600 kampe. I don't believe it. What? Var det hans fucking x-ray, jeg fik der? Det kaster han bare ud med det hele. Jeg spiller Dragonfire variationen. Det gør så, at jeg har lidt bedre fireballs, jeg kan kaste. Det gør sådan, at jeg har lidt bedre spark og sådan nogle ting. Man får sådan en masse små ting ud af det. What the fuck, man? Han thrower meget. Alt afhængig af, hvilket set man vælger at spille. What the fuck, man? Okay, jeg skal lige ind i det her. Det er også fordi, jeg forklarer ting samtidig, men okay, ham her, han har spillet 1600 kampe. Jeg skulle meget gerne tabe til ham. Ja, sgu da. Get at me, bro. Au. Nej! Mit x-ray er ramt ved siden af. Jeg prøver virkelig at blokke her. Get fireball to death. Altså hvis han troller mig, vil bare lave det samme slag igen og igen. And I'm fucking going to do the same. Altså, fuck ham, man. Fuck ham, man. Get fucking kicked in the face. Ja, sgu da, bicycle kick. Oh, ind i fireball. Kom bare. What? Au. What? Han rammer det der x-ray hver gang, jeg løber lige ind i. Jeg skal lære at blokke. Jeg trykker på for mange knapper. Og nu bliver jeg bare knippet. Au, der røg min ryggrad. It's all good. Vi bygger en ny ryggrad. Damn, han er god til at lave mix-ups med de der throws. Okay, så tager jeg ham på afstand nu. Nej! The fuck, man! Nej! Hvor var det tæt! Fuck, hvor var det tæt, man! Og han har spillet 1600 kampe eller sådan noget, og så render han rundt og laver det der, man. Fuck ham. Au, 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 au. Hvor det kan være, at jeg lige skal tage dem her på, så jeg kan høre noget af det her gårde. Au! Jeg vender mit hoved forkert, det ved jeg ikke, om I lige lavede mærke til, men det gør det rimelig meget. Okay, en klassiker. Scorpion. Scorpion og så Sub-Zero, det er jo de to sådan ansigter fra Mortal Kombat. Scorpion, det er ham, der har den der hook, og så har han nogle ildangreb. Og Sub-Zero, det er ham, der fryser ind. De er sådan de to ansigter udadtil fra Mortal Kombat. Det er det Scorpion, han har sådan en hook, som man skal passe okay meget på, hvis man bliver ramt af den. Wow.
Den der. Wow, nice. Ah, okay, godt lavet. Wow, nej. Ja tak, get fucking throat, man. And get overheaded. Ah, godt lavet. Ah, godt lavet. Den skulle jeg ikke have gået ind i den der. Okay, vi finisher ham lige med sådan bare light jabs. Og det er all good. Kom bare, kom bare. Nice. Du må gerne give mig afstand. I like distance med ham her. Så begynder jeg bare med min oh. Wow, der skal jeg blokke. Ja tak, og så kommer overhead. Den der, den ser hele fucking danseren. Ej, jeg var lige uden for rækkevidde. Den der kom, hvordan kan han til gengæld? Og han elsker den. Fuck you, man. Nej! Puh. Okay, den er fucking tæt, den her. Jeg skal tilbage i angrebet. Jeg skal ikke lade ham angribe hele tiden. Ah, nej. Fuck ham. Ah, throw. Han havde godt set, at jeg begyndte at blokke den der. Ja, han ved det godt. Okay, fair nok. Han var også bedre end mig. Og så alligevel, det var ret tæt. Min tredje kamp, efter jeg kommer online igen. Endnu et loss, men jeg kommer tættere på, og lurer mig om ikke efter bare lige en lille smule mere practice online, så skal jeg nok få mit. Problemet med de her fighting games, det er, at det er meget svært at være casual i dem, medmindre du har tænkt dig kun at spille offline. Ligesom når man går online, så er det bare the real deal. Det er ligesom nærmest, altså, ja, måske ikke lige global i CS, men I ved, det er sådan deroppe, det er sådan de sidste ranks af CS, det er som om, hvis du lige var begyndt at spille CS, det var dit første shooting game, så ryger du bare op i Global Supreme deroppe omkring, og så er det ellers bare der, du kommer til at starte din karriere. Fordi at folk online er bare vanvittigt gode. Og alle dem, som købte spil og tænkte, hey, det ser da fedt ud, det kan du godt tænke mig at prøve, de er allerede blevet luet fra. Ham her. Glimrende eksempel. Han har spillet. Han har vundet 1300 kampe, ham her. Han har tabt 600. Hvad tror I selv chancen for, at jeg vinder, den er? Jeg kan allerede godt fortælle jer nu, den er ikke stor. For det første, så har han spillet 2000 kampe cirka. Jeg har spillet 50 online, tror jeg. I hele min karriere. Han har vundet langt over halvdelen. Jeg har vundet en femtedel. Og det er det, der er sådan lidt ærgerligt, når man bliver matchet op imod dem her, hvor man bare sådan fucking no chance har. Man kan så sige, hver gang man spiller med nogen, der er bedre end en, så giver det rigtig god træning. Men i det her tilfælde, der bliver man bare sådan virkelig bare butt raped. Og det. Her, der har vi så det modsatte problem. Ham er, han har vundet 0, tabt 0. Det er hans allerførste kamp online, medmindre han selvfølgelig har haft en anden konto. Så er det hans allerførste kamp online. Hvilket nok betyder, at... Okay. Glem alt, jeg sagde. Det her er ikke hans første kamp online.
tror jeg ikke. Åh, det kunne det faktisk måske godt være. Det er som om han er gået lidt i baglås nu. Jeg synes bare lidt den første combo, han... Det lignede ikke en offline combo. Ja, jeg kom så teleport igen. Teleport. I know you want to. Teleport, tak. I know you fucking want to, boy. Okay, det er en meget lige kamp. Jeg tror også, han er rent faktisk nybegynder ham her. Teleporten lige om lidt. Shit! Den tabte jeg fucking også, man. Der havde jeg rent faktisk en chance på at vinde. Okay. Rematch. 1-0 til ham. Rematch. Fair nok. Hvem er slagter, når man kommer online Mortal Kombat? I don't give a shizzle. Jeg spiller for mange spil til at være god til dem alle sammen. Ham her, han slog mig i sidste game. It's not gonna happen this game. I'm just gonna fucking save. Kommer ikke til at ske det her game, buddy bro. Sådan der. I'm just saying, kommer ikke til at ske igen, brother. Jeg bliver bedre. I'm getting better, and you are getting raped. Var det dit fucking x-ray, du spilte der, eller hvad var det? Nej, han vinder anden runde. Okay, okay. Jeg leger for meget, jeg leger for meget. Nu er det dead serious. Ah, okay. Okay, nice. Nice.
Ej, jeg skulle altså lige til at tjekke, hvilken fatality han havde. Det kunne altså være fint. But it doesn't matter. Jeg vandt. Jeg sagde det jo. Han fik den første. Jeg fik den anden. God kamp. Det er også en tæt kamp. Alright. Endnu en kamp imod en, som ikke har spillet så mange kampe. Lad os håbe, at vi kan få noget ud af den her. Det kan også være cool at lande et x-ray. Det har faktisk ikke landet et eneste af endnu, tror jeg. Jeg har mistet et par stykker, men... Okay. Oh. Shit. Damn. Var det lige hans x-ray, som jeg hoppede lige ind i? Nu vi snakker om x-rays. Holy fucking shit. I see that all day, bro. Den bliver ramt af hugget. Okay, han laver simpelthen bare et throw. Jeg tror der kommer lidt større combo ud af det. Au. Satan! Finish him, I lost. Fuck. Nice x-ray han lavede til gengæld. Den fangede mig. Godt lavet. Hvad så? Kan du lave en? He can. Hold da kæft, mand. Ouch. Okay.